Vil du med i en masse utrolig musikvideo? Jamen nu har du chancen. Vi har lige ramt 100.000 subscribers, og det skal selvfølgelig fejres med noget helt specielt. Derfor laver jeg en ny sang, hvor du kan være med i den fedeste video, der kommer på denne kanal. For at fejre dette sindssygt store tal, har jeg lige udgivet den super seje 100k trøje. Den kan fås i både sort og orange. For at komme med i musikvideoen, skal du bare købe en trøje. Når du har trøjen, så tag et billede af dig med trøjen på, og så er du 100% garanteret en plads i min musikvideo. Ikke nok med det, så kan alle, der har købt en trøje og sendt et billede, også lave en udfordring, jeg skal udføre i musikvideoen. Det kan være alt fra at hoppe i havnen til at ride på en ged. Hvis udfordringen er for svær, farlig eller ligefrem ulovlig, udfører jeg den naturligvis ikke. Men du kan altid skrive en lille sjov ting, jeg skal gøre. Du kan finde trøjerne på merchcity.com/shop/mester-utrolig. Når du har din trøje, så bare tag et billede af dig selv og send den til denne mail. Husk at spørge dine forældre om lov først, og så er der også en lille besked til dem i beskrivelsen. Trøjen ankommer den 10. august, men I kan allerede pre-order lige nu for at sikre jer en. I kan sende billeder ind til den 20. august 2023, og så ikke mere. Denne chance kommer aldrig igen, så husk at gribe den, mens du kan, og blive en del af kanalen for evigt. Jeg håber, vi ses i den næste utrolige video.